Jeg kommer fra DTU, og på DTU der er vi vant til at lave PowerPoint-shows. Vi er ikke vant til at stå og lave stand-up og læse manifester op. Så jeg har selvfølgelig også lavet et PowerPoint-show til dag. Men det kan jeg ikke rigtig vise. Men jeg tror, jeg klarer mig. Jeg kan tegne de tal og figurer, de målinger, jeg skal præsentere, som Søren kommer ind på ingeniører, taler altid om målinger. Så det vil jeg også ved at præsentere på den her, og så ellers så er min notesblok. Så jeg tror nok, det skal gå. Og min baggrund ude på DTU, det er, at jeg er ret ny. Jeg blev uddannet for et halvt år siden som miljøingeniør, altså civilingeniør i miljøteknologi. Og der har jeg lidt haft fokus på affaldsfasen, på affaldsproblematikken. Og derudover har jeg også haft fokus på det måleredskab, der hedder livscyklusvurdering, altså LCA, bliver også kaldt livscyklusanalyse nogle steder. Og mange af jer ved, hvad det er. Okay, så cirka halvdelen af jer. Så det er noget med at finde ud af, hvis vi har et eller andet produkt, skal vi producere den her skal den produceres i plastik eller glas eller metal, jamen så er man nødt til at vurdere produktet gennem hele livscyklus, altså fra vugge til grav. Og det der grav, det bliver nogle gange, altså vugge det er selvfølgelig råmaterialer nede i jorden, og grav det bliver nogle gange tolket som en losseplads, men det behøver ikke at være en losseplads, det kan også sagtens være genbrug. Så man kan sagtens evaluere cradle-to-cradle produkter med LCA. De her to forskellige tilgange, som cradle-to-cradle og LCA repræsenterer, det var noget, jeg var inde og undersøge i speciale, om de virkelig altid var i modsætning med hinanden, og om de kunne lade sig inspirere hinanden, fordi man kan sige, LCA det er jo den gamle tankegang med at minimere det dårlige. Det handler altid alt sammen om noget dårligt. Man kan gå efter det, der er mindst dårligt, men man vil altid have noget dårligt. Det er nogle forskellige miljøeffekter, vi kvantificerer hvor meget CO2, der udslippes, hvor meget svovl og fosfor og diverse kemikalier, og så laver vi nogle søjler og finder ud af, hvor søjlerne er mindst hen, så går vi efter den løsning. Men det er altid dårligt, mindre dårligt. Og der har vi Cradle to Cradle, som kommer ind frisk på sidelinjen og siger, drop den her gamle tankegang, I skal bare tænke på at have mere godt. Det har jeg tænkt meget over, hvad det her er mere godt for det, og det kan jeg også høre på i dag på oplæggene. Det bliver sådan lidt, hvornår er det mindre dårligt, hvornår er det mere godt. Det er ikke altid nemt at sådan lige gå ind og sætte en finger på, men jeg mener helt grundlæggende, at LCA kan lære noget af Cradle to Cradle, ved også at tage nogle positive effekter med. I hvert fald der, hvor vi har smadret vores miljø allerede, der kan vi i hvert fald bygge det op igen. Man kan sige, kan vi så forbedre naturen? Det tror jeg er lidt farligt at gå ind og tænke de her tanker. Jeg tror ikke, vi kan komme udenom, at vi som mennesker forstyrrer naturen, men vi kan gøre det på en smartere måde, end vi gør det på i dag. Så det er sådan lidt mit afsæt for at skulle stå og tale om affald i dag. Og så vil jeg lige starte med for at finde ud af, hvor det er, vi skal hen i 2030, så skal vi lige finde ud af, hvor vi er hen i dag i Københavns Kommune. Så jeg har lidt statistik. Det er sådan, at hver person producerer 400 kilo affald per år per person. Og hvis jeg sådan lige skulle spørge ud blandt jer, hvad tror I så, hvad bliver der af det affald? Hvor meget ryger på en losseplads, hvor meget bliver genbrugt, hvor meget ryger til forbrænding, hvor meget bliver særligt deponeret? Svar på tasken. Ja. 300 kilo bliver genbrugt, eller forbrænding eller sådan noget? Ja, lad mig lige præcisere, at nu taler vi kun husholdningsaffald, så vi taler det, der kommer ud af husholdningerne. Ja. Cirka 70% bliver genanvendt, og det meste af det resterende bliver forbrændt. En ganske lille del kommer i deponi. I hvert fald meget lidt, der kommer i deponi og specialbehandling. Hvis vi kun, altså det der kommer ud af husholdningerne, hvis vi ekskluderer storskrab, det der kommer ud af husholdningerne, hvis vi ekskluderer storskrab, så ser det faktisk sådan her ud, i hvert fald det jeg lige kunne finde. Det er at cirka, nu skal jeg lige se, en tredjedel. Så en tredjedel, det ryger til genanvendelse. Og så stort set 2/3, det er forbrænding. Så vi er ligesom et stykke vej fra den her cradle-to-cradle behandling af ressourcer. Og derudover kommer vi også til, at de her en tredjedel af genanvendes, det er jo ikke alle sammen som genbruges faktisk. Meget af det er downcycling. Det er noget, der får en lavere kvalitet, end det havde før. Det vil jeg komme tilbage til, hvad det betyder. Men hvis vi kigger på de 2/3, som ryger til forbrændingsanlæg, hvad består det så af? Det er sådan noget, som både Amagerforbrænding og Vestforbrænding de ofte undersøger. De går ind og laver nogle stikprøver, som sikkert ikke er særlig sjovt at være med til, fordi det handler om at stå og sprætte affaldsposer op og sortere det ud manuelt.
Men der kommer nogle sjove resultater ud af det. Se her. Det er sådan, at 38% 38% af det affald, som husholdningerne smider til restaffald, altså det, der rører til forbrænding, det er biologisk. Så har vi en lille smule glas og metal og plast, alt sammen omkring 5%. Så har vi noget pap og karton, det er også cirka 5%. Og så har vi noget papir. Ved jeg lige 25% papir. Og så de resterende, hvad bliver det, 15-20%, det er andet. Så det er noget, der ikke rigtig hører hjemme i nogle af de her kasser. Det vil også sige, det er noget, der ikke lige sådan umiddelbart findes nogen genbrugsteknologi for. Det kunne eksempel være blæer. Men på en måde så er det jo opløftende, at hvis vi kigger på den her statistik, at der er faktisk ret meget af det, vi i dag sender til forbrænding, som kunne udnyttes. Så der er kæmpe stort potentiale. Vildt stort potentiale. 38% indeholder næringsstoffer, som vi kunne udnytte biologisk. Og så er der alle de her dejlige ressourcer hernede. Der kan man sige, metal og plast og pap og papir, sådan som genbruget foregår i dag, der er det i høj grad downcycling. Specielt, måske ikke i så høj grad metal, men specielt på plast og papir. Og det er jo det her med, at plasttyper, de bliver, selv hvis vi får dem udsorteret, jamen så har vi dem blandet sammen i nogle forskellige plasttyper, højdensitets og lavdensitets, polyethylen og PET og PVC og alle de her, som forbrugerne ikke kan skelne mellem hinanden. Og når de så bliver smeltet sammen og lavet til noget nyt plast, jamen så får det altså en lavere kvalitet, så bliver det måske brugt som fyld i en sovepose eller som vejbund et eller andet sted. Og den samme udfordring har vi lidt med metal, fordi at man kan sige, selvom man blander metal sammen med samme slags, hvis vi blander aluminium sammen og hvis vi holder jern for sig, jamen så har de nogle forskellige legeringer. Det vil sige, at der er en lille indhold af nogle forskellige stoffer i, som gør, at når man så smelter det sammen, jamen så får du et nyt produkt, som har en anderledes indhold af de her små legeringsstoffer, som gør, at det så heller ikke kan bruges til det samme. Så jeg mener, det er derfor, at altså aluminiumsdåser bliver vist nok ikke til nye aluminiumsdåser, de bliver til noget andet. Jeg er ikke helt ekspert på det her område, men der foregår også en del downcycling på det her område. Og så hvis vi snakker papir, jamen der har vi jo, det er jo den klassiske historie, Cradle to Cradle snakker om, at det er den her blanding af tekniske og biologiske næringsstoffer. Du har noget, der kommer fra naturen, og så har du nogle kemikalier. Og jeg mener ikke nødvendigvis, at man hele tiden skal tænke i, at de to skal adskilles, men i hvert fald i det her tilfælde, der gør det i hvert fald, at du er nødt til at tilsætte cirka, tror jeg, 20% ny træ til en genanvendelig produktion for at få noget, som svarer til det papirprodukt, som du genanvender. Så det er ligesom de udfordringer, vi står overfor. Ja, så omkring det biologiske affaldsbehandling i København, den er nærmest ikke eksisterende. Der foregår næsten ikke noget. Der er nogle projekter rundt omkring med lokal kompostering, og det er noget, som er meget, meget svært at få til at hænge sammen, fordi at det er noget med, at der er måske 400 mennesker i en gård, der skal bruge de samme kompostbeholdere dernede. Altså, der er jo et kæmpe stort potentiale, og det er jo smart, at der bor så mange mennesker på et sted, for det gør, at man kan virkelig skabe noget kompost, men der skal bare heller ikke særlig meget, hvad kan man sige, forkert smidt i de her kompostvand, uden at det hele ryger i vasken. Hvis der er nogen, der smider kød i, eller når de har papir eller et eller andet, som ikke kan nedbrydes, så går det jo sådan set galt for det hele. Plus at der skal være en eller anden, der står for processen, kompostprocessen. Det er faktisk en ret kompleks proces. Det er ikke bare sådan noget, der kan stå og køre selv, fordi så ofte så bliver det måske surt, eller der kommer bananfluer, og så ender det alligevel med at blive sendt til forbrænding. Så der har været opstået alle mulige frustrationer omkring i København. Jeg tror ikke, der er så mange succeshistorier på området, men jeg vil gerne høre, hvis I har nogen. Jeg har jo ikke det fulde overblik, der kommer en bagefter. Og så hvad angår sådan en central behandling af biologisk affald, det er heller ikke noget, der foregår i særlig stor skala. Jeg tror nok, der kører nogle forsøg med bioforgasning op nordpå, men det er ikke, altså, der er ikke ret mange husstande i København, som har den mulighed, at de kan smide deres biologiske affald ned et eller andet sted, og så bliver det afhentet og kørt til bioforgasning. Vil du komme med dine kommentarer nu, eller er det bedre senere? Det er op til dig. Vi tager det bare senere. Du sad bare sådan og... men det findes jo. Ja.
kompostering, et ICAN-anlæggene, som kører på Vestjylland, og hvor de har også planer med Roskilde. Og jeg ved også, at de arbejder på København, hvor det bliver komposteret og forgasset, og hvor det er fuldstændig ligegyldigt, hvad forbrugerne smider i. Det eneste, de ikke kan sortere fra, det er ørepinde. Okay, ja. Det er lidt af den der Renaissance, de kører med inde på Amagerforbrænding. Ja, Renaissance er noget helt andet. Altså ICAN er meget simpelt. Det er container, hvor du komposterer det hele i. Og så laver du biogas, som bliver lavet til el, og så får du kompost, som bliver kørt ud på genbrugspladserne, så forbrugerne kan få det tilbage. Ikke? Den vender jeg lige tilbage til senere, fordi det passer meget godt ind med det, jeg skal sige til sidst. Hvis vi så går over til sådan visionen nu her for 2030, så er det jo altid svært, når man tænker cradle to cradle, og tænker, hvor skal vi starte henne, og hvad kan vi gøre som by, hvis ikke at der er nogle omkringliggende institutioner, som spiller med. Så der er ligesom sådan en præmis, der hedder, at der skal være noget lovgivning, der tilgodeser en cradle to cradle udvikling. Og der skal også være nogle internationale virksomheder, som kan se fidusen i det. Altså alle de produkter, vi køber i København, de bliver jo ikke produceret i København. De kommer jo mange af dem fra den anden side af kloden. Så der er ligesom en præmis, at der er nogle medspillere. Men man kan forestille sig, altså hvis vi starter med en teknisk cyklus, så er det de her product-service-systemer, som Cradle to Cradle jo er stor fortaler for os. Det her med, at man ikke sælger et produkt og nogle materialer, som forbrugeren senere skal have bøvl med at smide ud, når det går i stykker, men man i stedet for sælger en service, man sælger en bil, der virker i 10 år, eller man sælger et fjernsyn, der virker i 2 år, eller Lego er faktisk... jeg ved ikke, om de tænker over det, det skal man meget sige, det er måske mere Søren, der ved, men de tænker over det. Nej. For forestil jer, hvis man sælger legeglæde ved Lego i 2 år, i stedet for at børn hele tiden skal købe noget nyt, og så bliver de trætte af det, og så ligger der bare nogle Lego-klodser sammen støv. Men så det er sådan en helt ny måde at tænke på for virksomheder. Og det er jo kæmpe potentiale sådan rent forretningsplansmæssigt, at du beholder sådan set rettigheden til dit materiale. Men det betyder også, at når du designer det, så kan du designe det til at kunne genbruges, så du kan designe det til at gå ind i en meget specifik genbrugsproces, fordi du selv har kontrol over det i sidste ende. Så det er jo noget, man kan håbe på, der kommer til at ske mere i fremtiden. Men jeg tror, det er urealistisk i 2030, at alle tekniske næringsstoffer er product service systemer. Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg tror, det er de mere komplekse og mere sådan... dem der er forbundet med en mere sådan luksusopgave, som er servicesystemer. Mens jeg tror stadig, at vi vil have noget almindeligt, hvad kan man sige, almindelige tekniske næringsstoffer, som skal ind i en eller anden samlet affaldsbehandling. Og der kan man sige, jamen, der er der så den her forudsætning, at producenterne har løst nogle af de der problemer, som gør, at vi nu har downcycling i dag. Altså det her med overfladebehandling af plast, og det kan også være noget i forhold til genbrugsprocesserne, at de bliver gjort mere, de bliver gjort lavet på en måde specialiseret, sådan at du ikke har det her tab i kvalitet. Og man kan forestille sig sådan et teknologisk system, som går ind og hjælper den her proces i gang, som rent logistisk. Det er det der hedder RFID, står for Radio Frequency Identification. At man simpelthen går ind og tagger produkter med en lille chip, meget lille chip, meget simpel teknologi, som når den kører igennem et eller andet sorteringsanlæg, eller affalds et eller andet sted, en eller anden central, hvor den klassificeres, så kan man læse den her chip, hvad indeholder det her produkt, hvad er der for nogle kemikalier i, hvad er der for nogle materialer i, hvor skal det sendes hen, for at det kan snakke sammen med nogle genbrugsprocesser. For det er jo det, der gør det dyrt i dag. Det er, at man ikke, at den her klassificering af materialer, hvis forbrugerne ikke selv kan finde ud af at sortere, og det kan man nok, altså, det kan man nok kun overlade dem til en vis grad, når produkterne bliver for komplekse, så skal der nok et eller andet automatisk system indover. Jamen så kan det her tage over og gå ind og gøre det billigere og få de her rene fraktioner. For de der rene fraktioner, det er jo en forudsætning for, at man ikke har tab af kvalitet. Og så tror jeg også, for eksempel inden for plast, nu bare for at nævne et eksempel på en genbrugsteknologi, som jeg tror måske vi vil se mere af i fremtiden, det er sådan noget som kemisk hydrolyse. Processen består af, at du tilfører noget varme, og så har du nogle enzymer, som tykker sig igennem noget plast, sådan at de der polymerkæder bliver klippet over til de her små enkle molekyler. De udgør så ny råstof til ny plastproduktion. Og jeg er ikke helt sikker på det her, men jeg mener også, at man med den her teknologi kan blande forskellige plasttyper, som kan indgå i den samme kemiske hydrolyse, og derefter er det nemmere at sortere dem fra. Altså, når du så har den her suppe af forskellige plastkomponenter, så er det nemmere at tage dem fra hinanden der, end det havde været før. Jamen, så der er bestemt nogle tekniske potentialer, tekniske muligheder, som man kan se ude i fremtiden.
Og så kan man sige, jamen altså, hvis man lige skal have den der LCA-tankegang, som jeg jo altid har med, at man skal lige holde det ene op mod det andet, så er det altid vigtigt, når man kigger på en genbrugsteknologi, at holde energiforbruget op med den her ressourceknaphed, eller den der ressourcekonservering, som man forsøger at skabe. Fordi at, altså vi kan sige, hvis vi i 2030 kun har fornybar energi, og det hele kommer derfra, så er det ikke noget problem. Så kan vi have en genbrugsteknologi, som bruger en helvedes masse energi, det er ikke noget problem. Men hvis vi stadig bruger olie og kul og gas i vores elforsyning, altså energiforsyning, så skal man jo hele tiden tænke på, at så for at konservere den her olie, som plasten består af, så tilsætter du noget olie. Og det må helst ikke være højere end det, du konserverer. Så der skal være en anden balance i det, og det er der, jeg mener, sådan nogle måleredskaber, som livscyklusvurdering også kommer til at være ret. Og så for at gå over i den biologiske side af sagen, så er det jo noget med at finde ud af alt det her. Hvad gør vi med det? For vi får jo altså i en by med 1 million indbyggere, der kommer enormt meget biologisk materiale ind i byen. Og som der blev nævnt, så er det meget lidt af det, der bliver udnyttet i dag. Der synes jeg, det er vigtigt at skelne mellem biologiske materialer, som faktisk indeholder næring, og så biologiske materialer, som ikke gør det. Fordi der er sådan en eller anden, det er sådan en eller anden, hvad kan man sige, en grundlæggende antagelse, jeg tit støder på, at bare fordi et produkter kan nedbrydes i miljøet, så er det godt for miljøet. Og det er faktisk forkert. Der er mange biologiske materialer, meget af det bioplast, faktisk alt det bioplast, der er på markedet i dag. Det består bare af carbon, hydrogen og oxygen. Så hvis du smider det i en kompostbunke, så bliver det bare til CO2 og vand, fylder lige op i atmosfæren. Det er nøjagtigt det samme, der sker, når du smider det i et forbrændingsanlæg. Eneste forskel er, at du trækker energien ud af det der også. Så jeg synes man skal passe på med at sige, at alt, hvad der kan nedbrydes, det skal bare i en kompostbunke. Så er der selvfølgelig den her bioforgasning, som også er en mulig spiller. Det vil være en måde at hive energi ud af biologisk materiale, som faktisk indeholder næring, og så stå tilbage med næringsstofferne bagefter, som så kan bruges, om det så skal være til grønne tage, eller om det skal bruges til lokale landbrugsjord, eller om det skal eksporteres til et andet sted, hvor der er mere brug for det med bæredygtig transport. Det er jo så sådan, det er jo en større overvejelse, det skal indgå i, hvor det faktisk skal hen, de her næringsstoffer, hvis vi får dem bredt ud. Og så kan man sige, jamen, skal vi tænke stort og centralt, eller skal vi tænke allokeret rundt alle mulige steder i byen og decentralt små komposteringsanlæg. Og det kommer igen, mener jeg, an på, hvordan det ser ud med energisituationen. Fordi at hvis vi har rimelig meget fornybar energi i København i 2030, jamen, så kan vi måske godt have de her komposteringsprocesser til at køre rundt omkring lokalt. Og der er jeg så spændt på, om det kan fungere, hvis det ikke kan fungere i dag. Det kan være, at du kan kommentere på det bagefter. Fordi at sådan helt overordnet, så jo mere du centraliserer ting, jo mere energieffektivt bliver det. Men hvor meget vi har råd til at tænke decentralt kontra centraliseret energieffektivitet, det kommer helt an på vores energisituation i 2030. Og jeg så også lige for at kommentere, og det er jo meget vigtigt, at Søren siger, at en af de største problemer med den her forbrænding, der sker i dag, det er, at fosfor, det ødelægges ikke, det destrueres ikke, fordi atomer går ikke i stykker. Men det omdannes kemisk til en form, hvor det ikke er bioanvendeligt. Det er altså et rigtig stort problem med forbrænding i dag, så det er nok den mest presserende grund til ligesom at få det ud af de her forbrændingsanlæg og i noget bioforgasning eller kompostering i stedet for. Og så kan man spørge, hvad er forbrugerens rolle i det her? Nu har jeg talt meget om myndigheder og sådan lovgivning og rammer og virksomheder og sådan noget, men jeg skal også tale om forbrug. Og der tror jeg, i forhold til sådan nogle product-service-systemer, så tror jeg, det er vigtigt, at virksomheder begynder at tænke ikke kun i sådan materialecykluser, men også i informationscykluser. At det ikke bare går lineært fra, der er en designer, der designer noget, og så er der en marketingsafdeling, der marketerer det. Og så er der nogle distributører, der kører det ud, og det bliver solgt et sted, og så ender det hos en forbruger, og så smider han det ud. At der ikke er noget som helst informationslink, men at forbrugeren kommer til at fungere som en slags produktudvikler. Det er der meget større potentiale for i sådan nogle product-service-systemer, fordi der har virksomheden meget større kontakt med forbrugeren, fordi at de jo sådan set leaser deres produkter ud, og forbrugeren kontakter dem, hvis der er noget galt. De smider det ikke bare ud og kører noget nyt, de kontakter dem, hvis der er noget galt, fordi der står i deres kontrakt, at det skal virke. Og der er en meget større mulighed for sådan at tænke cyklus i informationer. Og så tror jeg også, at et af de steder, hvor Cradle to Cradle er meget inspirerende, det er det her med, at genbrugsprodukter skal ikke virke som sådan andenrangsprodukter. Det skal ikke virke som sådan en faldende udgave af det rigtige produkt. Det skal sådan set virke som noget, der har en høj kvalitet, og som faktisk har en ekstra værdi i forhold til det oprindelige produkt. Og der vil jeg give et eksempel på en virksomhed, som ligger nede i Svendborg, der hedder Gamle Mursten. Og de har faktisk den eneste mekaniske genbrugsteknologi af mursten i hele verden.
Det var også sådan i gamle dage, når et hus det skulle rives ned, og man skulle finde ud af, hvad man gjorde med de her mursten. Så de mursten, der ikke var gået i stykker i nedrivningsprocessen, der sad nogen med en hammer på og en mejsel og bankede det her mørtel af. Og det gør man ikke længere i Danmark. Det er alt for dyrt. Det gør man i nogle ulande og nogle lande, der har anderledes forhold i Danmark, men man gør det ikke i Danmark. Og det betyder, at de sidste 40-50 år, det der er sket med hus, når de bliver nedrevet, det er sådan set, at nedrivningsfirmaer faktisk har forpligtelse til at sende murstensbrokkerne til et sted, hvor de er blevet hakket over, altså sådan helt mekanisk knust til nogle små stykker, som er så brugt som vejstruktur. Og det er jo et klassisk eksempel på downcycling. At du starter med nogle store små mursten, så bliver det lavet til sådan nogle små underlige klumper, som bliver brugt i veje. Men det de gør nede i Svendborg, det er, at de har en mekanisk proces, som fjerner det her mørtel og faktisk skal bruge mursten igen. Og det var så en meget lang historie for at komme frem til pointen med, at de bruger jo i deres marketing, de bruger det her med, at mursten har en historie. De sælger måske en mursten, som tidligere har været fritidshjem, eller tidligere har været en pop, hvad ved jeg, en lille bodega. Og det er jo sådan en added value, som man skal ligesom tænke på, i stedet for at tænke på et genbrugsprodukt som noget, som har noget som en falmet udgave af the real deal, så tænk på det som noget, der har en ekstra værdi. Og så er der igen det her, nu var jeg lidt inde på centralt og decentralt, og hvor meget man kan overlade til forbrugeren, hvor meget man kan overlade til en ændring i kultur, til en ændring i mentalitet og vaner, og hvor meget man kan overlade til ren teknologisk fix. Og jeg ved ikke, hvordan vi kan få forbrugerne til at sortere bedre, fordi det her det er jo ikke særlig godt. Selvfølgelig så skal der være nogle, altså man kan gøre det bedre ved faktisk at give dem rammerne til det, fordi sådan noget som plastsortering, det tror jeg ikke er muligt særlig mange steder i København, i lokale. Altså så skal man i hvert fald køre på en genbrugsplads med det. Og det samme med metal, det er ikke alle steder, hvor det er så nemt at komme ind til metal. Så der er jo sådan nogle ren, Københavns Kommune kan jo gøre noget sådan rent infrastruktursmæssigt for at presse den her op. Men ellers så kan man også gå den anden vej og sige, skide være med forbrugerens dårlig samvittighed, vi kan lade teknologien løse det og køre det igennem Renaissance, eller det du sagde. Hvad var det, du kaldte det? ICAN. Og det handler jo om, at... det er kun det biologiske. Det er kun det biologiske. Okay, for Renaissance har jo den her, de siger jo, at de kan tage alt ind, og så kører det igennem, så tykker det igennem sådan en tromle, hvor at biogassen så kommer ud for det biologiske affald, og så kommer der en fraktion ud med kompost, altså næringsstofferne, og så kommer det her metal og plast så fra ud i en anden ende. Så det er sådan en ren mekanisk teknologisk fix. Og det er jo skønt, hvis det kommer til at virke. Og jeg står ikke med svarene og siger, om man skal satse på, at forbrugeren bliver bedre til at sortere, eller man bare skal satse på at smide det hele i en maskine, der kan klare det. Fordi at resultaterne peger sådan i begge retninger, sådan som det er i dag. Men det er i hvert fald nogle af de muligheder, der er i spil i fremtiden. Ja, tak.